Hej, Asbjørn, taleren.dk, med lidt snak om din hjerne. Vores fælles hjerne. Fordi du har nemlig en supercomputer. Din hjerne er en supercomputer. Og den er så klog. Der er gjort ny forskning nu omkring information og hjerne, og hvordan at hjernen vil have dens information. Og det er fantastisk, fordi det er endelig bevist, at hjernen vil have dens information som historie. Vi har siddet der i 150.000 år og lyttet til de der historier foran det bål og fået vores information ind via en historiefortælleform. Og det har gjort, at vi inde i vores hjerne, har man fundet ud af nu, Kendall Haven hedder han, den her neuroforsker, neuroscientist, at vi har et område inde i hjernen, som kaldes neurostorynet. Det har forskeren fundet ud af. Ved at lægge folk ind i en MR-scanner, når samtidig med, at de har fået den her fortælleform, fået den her fortælling fortalt, så lå folk i en MR-scanner, og de fik løbende taget blodprøver, stresshormon, kortisol, oxytocin, dopamin, blev løbende ongoing taget, imens historien foregik. Historien blev også lavet om, og der var mange hundrede deltagere i den her. Og der fandt man altså ud af, at inde i hjernen er der simpelthen et område, som forskerne har valgt at kalde NSN, NeuroStoryNet. The NeuroStoryNet, som virkelig bliver aktiv, når man får fortalt en historie. Så strømmer der blod til. Og det kan man så analysere ved hjælp af den her MR-scanning. Det, der er så epokegørende, det er, at forskerne fandt også ud af, at hjernen vil have det. Hvis den ikke får det, så laver den det selv i den her form, historiefortælleform, i den her historiske fortælleramme. Med bestemte ingredienser i historien. Altså med en hovedperson, en modstander, en biperson, et fælles mål, en kamp, der udspilles, en udfordring og så en forløsning. Det er sådan, man vil have det. Og så hjernen sidder altid og spørger, what's in it for me? Hvis du ikke kan bruge det her til noget af min information, så har du allerede stået af. Lige nu vil din hjerne også ubevidst sidde og hvad kan jeg bruge den her information til, som Asbjørn fortæller mig nu? Det gør du lige nu. Det er det, der er så fascinerende. Jeg har taget et udprint af den her struktur, som hjernen vil have det i, den her fortælleformstruktur. Og skal vi ikke lige gå herop? I kan lige komme med herop, så sidder jeg herop. Du kommer med herover. Vi har en ledning på. Så skal jeg sidde her. Vi kan også gå udenfor. Der er måske lidt. Hvis du går derover, så. Yes. Så kan jeg lige vise det her. Sidder lige her. Så kan jeg nemlig vise, hvordan det skal se ud. Kan I se det her? Altså, den her form, der blev bevist, at hjernen vil have den i, den ser sådan her ud. Der skal være en hovedperson. Der skal være en hovedperson. Det kan man også kalde the identity character. Så skal der være et mål. Et fælles mål. Så skal der være et motiv. Motivet i det her mål må gerne være fælles med tilhøreren. Så skal der være en modstander, en foe character, en antagonist. Så skal der være en klimaks, en kamp, en udfordring, noget der skal vindes. Der må gerne komme en ny karakter ind og hjælpe den her hovedperson mod den her modstander i den her kamp, der skal foregå. Vi tager lige en film bagefter for at forklare, hvordan det. Og så skal der være en forløsning. Der skal være en god forløsning. Folk skal gå derfra, den her film, den her historie, den her roman. De skal forlade romanen, forlade filmen med en god fornemmelse inde i deres hjerne. Det vil sige med masser af dopamin og oxytocin. Det er det, der er så fascinerende ved den her forskningsprojekt. Kendall Haven hedder han. Der ligger masser af ham på YouTube. Bare YouTube ham. Så lad os tage en Batman-film, for eksempel. Ja. Batman, det er jo hovedpersonen, the identity character. Det er den, som publikum identificerer sig med. Målet, jamen det er jo så at bekæmpe Jokeren, som er modstanderen. Målet, og der er et fælles motiv, tilhørende sidder hernede, og det motiv, du har for at bekæmpe ham, må gerne afspejle sig, være fælles med publikum. Og det er det jo, for det skal, verden skal reddes fra jokeren. Ikke? Så klimaks, det er kampen.
der må gerne være sådan en bjergformet, at det bygger ligesom op i, og så man får masse af stresshormon kortisol her, ikke? Og så Resolution, Batman har vundet, Robin er kommet ind også og hjulpet i kampen her, og Batman har vundet over Jokeren, og det er så forløsningen. Og så går folk ud af biografen med en god fornemmelse. Det her, det er sådan, jeg gerne vil have historie. Så lad os lige... jeg håber, du kan bruge til noget. Det var Asbjørn talende god. Lad os lige gå ud med det her. Vi skal lige vende os til den her ledning. Jeg har lige fået den her mikrofon. Jeg plejer jo ikke at bruge mikrofon. Jeg synes, vi skal afslutte med udsigten her. Kom lige med herud. Så kan du lige filme udsigten. Sådan der. Prøv lige at se den her første forårsdag. Er det ikke bare dejligt? Helt stille. Og en dyb indånding. Ja. Jeg laver flere videoer. Jeg laver flere videoer herfra. Jeg håber, I følger med, for der kommer masser om hjernen. Jeg underviser på universitetet og på DTU, forsker i, hvordan de skal præsentere deres forskning, så den bliver spændende. For eksempel gerne i historieform. Hvordan de skal stå på scenen, hvordan de skal skære en PhD ned til 5 minutters fremstilling, hvordan man får det hele med og ikke overloader information. Og det er noget af det, jeg underviser, og jeg vil lave masser af videoer på det, så du også lærer at holde et ordentligt foredrag. Så jeg håber, du følger med. Link op med mig på YouTube, på Facebook, på LinkedIn, på Instagram. Asbjørn, taleren.dk. Hej!